Fede Bertha. Du er så tyk, mand. Nej, jeg er ikke. Du er så tyk. Hvor er du er? Har I husket at lave lektier? Nej. Jo. Bertha. Nå, jeg vil gerne lige høre, om I har nogle bidrag til noget nyt emne, hvis jeg gang i. Anja, hvor skal du hen? Jeg skal på toilettet. Ikke min telefon? Jo, jeg skal. Nej, ikke min telefon. Jeg skal på toilettet. Ja, hvis du lægger. Kan du ikke bare lade mig være? Læg din telefon. Det rager jo ikke dig. Læg din Nej, telefon. jeg vil ej. Så kan du gå. Hvad skal der komme til? Noget bare til noget. Lad os følge med. Inden vi lige skal gå videre til noget brainstorm, så vil jeg bare lige gå først Bertha løb lige mod bordet, og så har vi hørt dig, Barbara, og Stephanie løb lige ud af. Det er jo forstyrret. Jeg har løbet på bord. Okay. Jeg kan huske, at jeg har lavet sådan en lille en her, over noget, vi lavede sidste gang. Eller plus. Over noget, vi lavede sidste gang, jeg var. Og der havde vi den her fremme. Okay? Ja. Så jeg vil gerne sige, at det er en, vi helst gerne have. Siger du Mobning. Bertha. Første. Mobning. Okay. Det vil sige en til mobning. Barbara? Ja, det. Stephanie? Okay. Så det her er vores tre. Vi skal vælge imellem. Men jeg kan godt sige, at mobning og tykkefolk nemlig han at gøre. Katte synes jeg er mange vil gerne have katte. Hallo. Mange vil gerne have katte som emne. Hvad? Mange vil gerne have katte som emne. Ikke mig. Mobning og Berthas hår. Mobning. Hvem vil gerne det? Hvem vil gerne have mobning? Godt, der er 2. Og tykkefolk. Okay, det bliver til mobning, og vi får til nu, så vi... Bertha, kom. Det er vigtigt, gifler. Og de... Hvad? Jeg gider ikke mobbe mere. Hvorfor? Altså, hun er så tyk. Det er ikke din skyld. Jo, det er. Jeg gider ikke. Du var selv med til det før. Du kommer til at fortryde. Barbara, kom lige herover. Ja. Hvad siger du til, at vi begynder at mobbe din veninde? Bertha? Ja. Så kan du også blive populær. Men I mobber hende jo allerede. Ja, men vil du ikke være med til det? Så kan du også blive populær. Ja, jeg er jo ikke så populær. Okay. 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 Ja. Det er så. Jeg går og siger det til hende. Ja, det gør. Hej Bertha. Jeg gider ikke være din bedste veninde mere. Hvad så, Barbara? Fede fyr. Lad være lige at slå til kraver. Gå væk. Gå.
Ej, Bertha. Jeg ved ikke, hvad din bedste veninde er. Ej, hallo. Barbara, kommer du ikke? Ja, hvad siger du til at begynde at mobbe din tykke veninde? Ja. Jeg ved sgu det. Fordi så kan du også blive populær. Jeg giver dig et nyt navn. Hvad kan du Eller være? hvad skal vi sige?